komme helt derned hele tiden. Det er kun, hvis de kommer og skal til at slå et indlæg, så må der gerne komme ind. Men vi er nødt til at have noget den anden vej. Hold ikke mærke til, at de har en fucking hold, jeg ikke ved. Nå, nej, nu har de nævnt i vejen. Og så, drenge, næste gang vi får hjørne, så får du smækket den ind, og så sprang den efter. Nej, fordi vi skal ikke have sofus og frække frem. Vi skal ikke have sofus. Vi skal gerne have nødvand. Sprang den efter Magnus derinde. Kom, vi skal aldrig nogensinde lave det.